Altså YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag er det blevet tid til endnu en, jeg reagerer på OnlyFans. Og jeg sad lige her på Instagram, eller hvis du følger mig på Instagram, så gå lige ind og følge mig. Jeg hedder faktisk bare HamzaSinDK. Det er min Instagram, HamzaSinDK. Gå ind og følg mig, guys. Sad på Instagram og sad sådan lidt. Jeg har lyst til at lave en video! Jeg savner at lave video på YouTube. Og folk vil gerne have de her OnlyFans-videoer. Og så spurgte jeg sådan folk, okay, what's up? Hvad vil I gerne have? Hvad vil I se? Og folk så skrev til mig, at de vil gerne se en, der hedder Jennifer Yu. Og jeg tænkte, okay, lad mig gå ind og se. Og jeg gik ind og så subscribede på hendes hvad hedder det nu? Hendes OnlyFans. Og dem vil jeg gå ind og reagere sammen med jer. Jeg ved ikke rigtig, hvem hun er. Jeg fandt ud af, at det var hende, som engang havde beef med Rasmus Paludan, og så sagde folk noget med, at hun havde været mobberofre, og jeg gik ind og googlede hende, og hun er basically, I'm so sorry to say that, Fia Laursen nummer 2. Altså, hun, altså, forstår du, altså ikke for at være ond, det er ikke for at være shit, jeg har ikke noget mod Jennifer. Hun er top creator, kæmpe respekt for det, men jeg tænkte bare sådan, jeg fik lidt Fia Laursen vibes, du ved, Fia Laursen, hun startede som mobberofre. Hun var med i DR, nu er hun pornostjerne, og der fik jeg lidt samme vibes med hende her. Men jeg har ikke noget mod hende. Jeg har subscribet til Jennifer CHO. I don't know, girl. You eller Z, eller hvad du kalder det. I don't know. Men jeg er inde på hendes profil nu, og hvis du har lyst til at se, hvordan jeg reagerer på hendes OnlyFans, så se meget. Ukraine! Der står Danish, altså på hendes profilbillede. Der står der Danish Soft Porno Creator, så det vil sige, at hendes porno det er mere soft creator. Okay, girl. Det første, jeg kommer ind på, det er et billede af hende, hvor hun bare sidder der. Sådan, du ved, okay. Jeg kan godt se, at hun er meget i solarium. Altså. Okay, lad mig lige se lidt mere, før jeg dømmer. We judge people her. Okay, be my sugar daddy. Og så har hun et billede, hvor hun står sådan her. For at være hendes sugar daddy, treat me a chocolate. Det koster $5. Treat me med strawberries. Altså jordbær, det koster $5. Treat me med cream body lotion. $10. Treat me with Chinese? I don't know hvad det betyder. Altså hun er, kineser koster vist $10. Treat me with flowers, altså med blomster, 15, McDonald's, 25, sushi, 50. Nå, okay, jeg tror det er sådan noget med, at hun tager ud til dig. Du ved, så kan du vælge menuen her. Altså, det er en lang menu. Og så kan du gøre, hvad du vil ved hende, eller for de ting, hun. Okay, hun søger en sugar daddy. Ja, samme telefon kan jeg se. Yeah. Billeder af hendes. Okay, kan jeg lige se. Af hendes røv, men. Okay, jeg kan ikke. Ej, det. Jeg synes ikke, hun har særlig pæn røv. I'm so sorry. Altså, det er min opinion, og I skal ikke komme for mig. Hendes røv, den er sådan lidt, du ved. Jeg forstår ikke, hvorfor man. Jeg synes ikke, hendes røv er særlig pæn. I'm so sorry. Og så er der en mand, der holder ved hendes røv. Altså, lad mig lige se lidt mere. Altså, så hun blev ved med at vise hendes røv, men jeg synes ikke, der er noget specielt over hendes røv. Den er ikke fyldig, den er ikke saftig, den er ikke, du ved, det er ikke en stor røv. Der er sådan, du ved, den er bare sådan, du ved, you know. What the tea, you know, der er ikke noget specielt over hende. I'm so sorry. Altså, jeg føler bare, det er en eller anden. Har jeg virkelig brugt penge på det her? Er der virkelig nogen. Ej, det er så ondt sagt det her, men jeg synes overhovedet ikke, hun er særlig speciel. Der er ikke noget specielt over hende. Altså, der er ikke noget, der gør sådan, jeg tænker, hun er speciel.
Altså, jeg tænker bare, hun er en basically pige, der er blevet mobbet, og så har fået et lille par følger på Instagram, eller YouTube, eller TikTok, og nu spreder hun ben på... Altså, jeg er meget ærlig, og du kan drag mig, du kan come for me, du kan sige, hvad du vil omkring mig, I don't give a shit, men jeg føler bare, det er en pige, som er blevet mobbet, har fået et par følger på de sociale medier, og nu er hun pornostjerne. No special, der er ikke noget specielt. Der er ikke noget, og hun er hele tiden i sol, og jeg ikke, altså du ved, det er ikke fordi jeg tager sol, men altså, jeg synes ikke, det er særlig Girl. Der er ikke noget specielt, altså det er faktisk direkte ulækkert at se på hende. Det er ikke for at være ondt, men jeg synes faktisk, det er jeg ved godt, jeg er mega evil her, men hun er uscharmerende. Jeg synes, hun er så uscharmerende, Jennifer. Jeg synes, hun er uscharmerende. Jeg synes ikke, der er noget specielt over hende. Jeg synes bare, det er tydeligt at se, at hun er usikker. I forhold til, at du går ind på Fia Laversens OnlyFans, der kan du bare se, at hun er selvsikker. Hun giver dig tingene. Hun er på. Hun er bare selvsikker i det, hun gør. Man kan se på folk på OnlyFans, om du godt kan lide, at du gør det her, eller om du gør det her. Hende her, det virker til, at hun er taget ud på OnlyFans. Altså, hun fik par følgere, og så valgte hun en eller anden mærkelig aften og sige, okay, jeg vil gerne være OnlyFans girl. Og så tror jeg ikke rigtig, at hun føler sig tryg ved at være der, for det kan du se på hendes opslag. Hun føler sig ikke selvsikker på hendes opslag, og det er min opinion. Det kan også godt være, at jeg har totalt... Altså, det er mig, der er totalt helt skæv på den. Det kan 100% godt være. Men det er den følelse, jeg får, når jeg ser hendes ting. Jeg synes overhovedet ikke, at... You know, der er ikke noget... Jeg ser meget en usikker pige her, der prøver på virkelig hårdt at være pornostjerne. Men det går ikke så godt for hende. Og det er virkelig ikke for at være evigt. Og jeg bliver nødt til at gentage mig. Jeg siger bare min opinion. Det er hvad jeg kigger. Det er hvad mine øjne fanger. Hun er hele tiden i sol. Altså, vi har fattet, du går i soltøs. Altså, de sidste 10 billeder, hun har postet indtil videre, der hun er i sol, ikke? Og man kan ikke engang se på hendes krop. Hun er sådan, du ved, brownie. Du ved, hun har ikke den der brownie. Hun er stadigvæk bleg, selvom hun går i sol. Der er ikke et eneste billede, og jeg kan godt synes, en pige er fræk. Jeg kan godt synes, at en kvinde er sexy i, hvad hun poster. Og der er ikke et eneste billede, hvor jeg har tænkt, hun er sexy hot. Der er ikke noget. Der er ikke et billede, hvor jeg har tænkt, eller et opslag, hvor jeg har tænkt, hun er hot. Der er ikke et eneste indtil videre. Okay, der er en video, guys. Lad mig se, hvad hun poster. Der er ikke lyd på. Hvor hun står der med sin, altså du ved, det ligner virkelig en lille pige, der står sådan med sin telefon. Og så står hun og åbner sine bukser, altså seriøst. Altså jeg lyder virkelig ondt i den her video, men... Okay, hold kæft, hun redigerer sine billeder, fordi... Og der er ikke noget galt i det, der er mange, altså der er ikke noget galt i det, for det ene billede poster du, hvor du har totalt meget... urenheder ved din numse, og det næste billede, der har du totalt clean røv. Altså, girl, we can see what you do. We dumb girl. Der er ikke et eneste opslag, hvor jeg tænker, hun er flot. Selv Teresa Paytas, synes jeg, hun havde flotte. Altså, der var nogle af hendes ting, der var pæne. Men det her, det er, du ved, det er kritisk. Det er kritisk, Jennifer. Ej, hvor er jeg evil, men jeg er ærlig. Jeg er meget ærlig, guys. Jeg er meget ærlig. I skal ikke spille jeres fucking penge på det her. Det her, det skal du ikke spille dine penge på. Du kan lige så godt gå ind på fucking RedTube. Du kan lige så godt gå ind på fucking RedTube. Eller, altså, det her, det er kritisk. Det er kritisk. Der er ikke noget, guys. Det er ikke fantasy. Det er ikke sexuality. Det er ikke porn, det er bare kedeligt. Det er virkelig, virkelig en dårlig dag. Det er virkelig, virkelig, virkelig kritisk. Det er ikke noget... Jeg får ikke noget af det her... Du ved, jeg skal have noget... Hun giver mig ikke noget... Du ved, der er ikke noget. Det er kritisk. Det er seriøst at komme ind på en fucking Instagram-profil, der er død. Du ved, sådan har jeg det. Og jeg har ikke noget imod dig, Jennifer, hvis du ser den her video. Ærligt, jeg har intet literally imod dig. Yeah.
Jeg har intet... Jennifer, jeg har intet imod dig. Men det her, det er kritisk, sweetie. Det er kritisk. Det er kritisk. Det er kritisk. Føj for satan. Der er en video her, jeg ved ikke, om der er lyd på. Hun har ikke lyd på dem. Hun er, du ved, hun laver en din skattermus nummer to. Hun er din skattermus nummer to, guys. Hun har sgu da heller ikke lyd på. Altså, hvad er det, der er frækt ved det, du gør det der? Det er jo ikke frækt, girl. Det er ikke frækt. Stop. Stop it. Stop it. Den må hun... Det er jo ikke frækt. Altså, guys, tænder I virkelig på det her? Altså, piger, der gør sådan noget her? Det er jo ikke sexy. It's so nasty. Altså, virkelig. Jeg bliver nødt til at være sød nu, men this is so disgusting. Wow. She is disgusting. She is disgusting. You can hate me, men det der, det er disgusting. Og det her, det er ikke... Det her, det er ikke, fordi jeg ikke er til kvinder overhovedet. Det er ikke noget med det, jeg gør. I har selv set, jeg har nærmest alle, det er kun Boris' OnlyFans, der var mand, resten det er kvinder. Jeg har selv sagt, kvinder var frække, og jeg synes, kvinder er sexy, og jeg synes, for eksempel, selvom jeg synes, Theresa Paters var os, men det her, det er kritisk. Det her, det er kritisk. Det er virkelig bunden af bunden. Det er bunden, hvor solen ikke engang skinner. Solen skinner ikke. Det er råden, det her. Det er råden. Det er ikke, fordi jeg synes, hendes krop er klam. Det er ikke, fordi jeg bodyshamer hende. Men det er det, hun poster. Det er den måde, hun står på. Det er den måde, hun gør tingene på. Det er kritisk. Det er lige før, din skattermus... Og jeg troede ikke, jeg skulle sige det. Men jeg tror faktisk, din skattermus OnlyFans er bedre end det her. Det her, det er kritisk. Walla, det er kritisk, det her. Og der er ikke lyd på noget af det. Det er kritisk. Behold din fucking trusser på mig. Okay guys, så fik jeg anmeldt Jennifer CHO's OnlyFans, og jeg synes virkelig, den er kritisk. I don't give a shit, hvad du tænker om det, om du synes, jeg er evil menneske. Jeg giver bare jer, hvis jeg noget, jeg synes, der er godt, så giver jeg det. Og, eller hvis jeg synes, jeg gider ikke sidde og spille fake her, jeg gider ikke sidde og... Jeg unsubscriber på hendes fucking OnlyFans med det samme faktisk. 2 sekunder. Jeg kan ikke... Jeg skal sgu ikke betale for mere af det her. Altså, det gider simpelthen ikke. Bye, bitch. Det her, det er kritisk, og det kan jeg simpelthen ikke. Bye. Jeg ved godt, jeg kan være lidt evil. Jeg kan være måske... alt for ærlig, og det er måske derfor, der er mange, der ikke kan lide mig. Men jeg er bare ærlig, og jeg har ikke lyst til at ændre på det. Jeg giver jer min fucking opinion, og sådan er det. Tak fordi I så med, guys. Og... er der andre OnlyFans, måske amerikanske, helst fyre? Er der ikke nogen fyre, I gerne vil have, jeg skal se? Så please, skriv det i kommentarfeltet. Tak fordi I så med, guys. Gå ind på min TikTok, Snapchat, alt er skrevet i kommentarfeltet. Og følg mig, og så ses vi meget snart. Hamza love ya!